Hej sammen og velkommen til den her video. Den her video bliver en lidt anderledes video, for jeg vil nemlig vise jer, hvordan julen gør mig glad. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang med videoen. Så den første ting, jeg rigtig godt kan lide at lave, sådan når det er jul og sådan noget, eller det her, det gør jeg også sådan i hverdagen, men jeg kan rigtig godt lide at skrive dagbog, fordi jeg synes, det er sådan er mega hyggeligt, og man kan ligesom få alle tankerne ud, og så sætte dem på skrift. Så jeg elsker at skrive dagbog. Så kan jeg også rigtig godt lide at bage, og jeg kan især lide at bage med min mor, fordi vi kan bage alt muligt sammen og sådan noget. Så jeg elsker virkelig at bage, når det er sådan er jul, og det vil både sige julesmørkager og vaniljekranse som i dag. Så ja. Okay, jeg tænkte, det ville være lidt kedeligt, hvis jeg ikke smagte dem her, så nu smager vi dem lige. Og her er det. Her er det færdige resultat af vores vaniljekranse. Det gik lidt galt, der er ikke sådan huller i dem, så lige nu er det bare en småkage, men det gik lidt galt, okay? Ja, men lad os smage på dem, altså de ser mega gode ud, altså sådan. Og jeg har faktisk en idé. Nu er det en vaniljekrans. Okay, nu smager vi på dem. Mmm. Er det gode? Nå, no, men jeg er ude i 30 her. Ja. Må jeg tage en? Tak. Så skal jeg gerne. Hvis du godt vil have for pære, så må du godt tage en lidt mere for mig. Okay, han kan også spise dem. Mmm, ja, det smager rigtig godt. Når det er jul, så julepynten, det gør mig selvfølgelig også mega godt humør, fordi altså, det er mega pænt at kigge på, og ja, det minder mig bare om gaver, og ja, jeg elsker virkelig julepynten. Sne, det gør mig selvfølgelig også godt humør, fordi det minder mig som sagt også om jul, og jeg elsker sne. Altså, jeg tror, sne det er den bedste tid på året, altså udover sommer, sommer det er også virkelig godt. Men sne virkelig det bedste, så jeg elsker sne. Noget jeg også virkelig elsker ved julen, det er at være sammen med min familie. Ikke fordi jeg ikke er sammen med min familie, når det ikke er jul, men jeg elsker specielt at være sammen med min familie, når det er jul. Fordi altså, det gør det bare meget hyggeligere, og ja, og mine venner og sådan noget. Så ja, familie og venner, det er bare virkelig nummer et i mit liv. Så ja, jeg elsker min familie. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her lille søde video omkring, hvad jeg godt kan lide at lave, når det er jul og sådan noget. Det var en lidt anderledes video, men jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide den. Men ellers så ses vi jo bare selvfølgelig i alle mine fremtidige videoer. Hej hej!